Hej, og velkommen. Jeg spiller survival games med Erik, og jeg vil lige undskylde, hvis jeg lige vil lægge lidt. Jeg køber en computer til vinter, så der stopper lægsene. Der kan jeg også til at klippe i mine movies. Nå, Erik er den der turn effect derovre. Jo ikke. Eller Erik, vi løber bare direkte herover. Okay. Vi løber ikke ind i midten. Det gider jeg ikke. Glem dig. For så kan vi også nå at få nogle kister derude. Jeg kender faktisk ikke det her map. Det tror jeg lige har været i før. Nå. Er jeg klar? Nu, kom her. Vi skal ind her. Der er nogle kister. Der er mange kister. Der var ikke en skid i de kister. Ja. Fandt du noget? Okay. Nej, i den anden, den modsatte. Nå, ja, du kan også bare kravle op ad trappen. Der er ikke en skid, ikke? Videre. Fuck det. Ved du hvad jeg har? Jeg har en hånd. Der lå ikke noget i. Der ligger slet ikke noget i de der normale chests. Det er kun de der der er mega sjove. Nej, her kan vi sgu ikke gå. Glem dig. Hvordan fanden kom du derop, ikke? Du der. Nej, ikke de der. Hvordan fanden altså? Hvad fanden sker der for, der ikke er en skid, altså? Ja. Lort. Yes. Var der? Bare hop ned. Lad bare gå oven på og kigge. Jeg fandt et guldsværd. Og nogle guldsko, men dem tager jeg bare. Fuck, men den der kan man ikke komme ind i. Jamen, det er fordi, der er noget over den. Elkiste, der er noget over, kan du ikke åbne. Okay, jeg har fundet en del kister her. Jeg så 4 kister her. Nej, jeg skal. Hvis du har våben i hånden, kan du ikke åbne kister. Det var derfor. Okay. Sig til, hvis du finder en bue, fordi så skal du bare. Jeg har lige fundet fucking mange kister. Kom ud af byen. Jeg er ude ved sand, halløjsa, eller andet. Ja, herude. Ja, det er mig, der står her. Godt. Her, se, der er fucking mange kister her. Bare kom herover. Jeg har taget dem, der er derovre. Jeg fandt en guldhat. Ja. Jeg lå lige herover. Hey Jonas, jeg har nogle, eller Erik, jeg har nogle sko til dig. Yes. Hvad? Hvad? Hey Jonas, tag lige det der. Det her skal du tage. Og det her skal du tage. Godt nok. Kom her. Sig til, hvis du finder en bue. For jeg jeg har 8 pil. Har du nogen? Okay, kom. I må også lige undskylde, hvis vi sutter begge to ret meget til Minecraft. Ja, vi skal spille LOL næste. Eller vi filmer også lige noget LOL. Nå, jeg kan ikke kaste på. Fuck så. Okay, den er taget. Hvad? Okay, det er for dig. Vi skal over til skibet. Er det et skib? Jeg kan du ikke se det. Det er fordi, du har sådan. Ja. Bare følg efter mig. Vi bliver nødt til at gå igennem det her. Jeg kan se en. Hey, buk dig. Jeg går ned i det der, hvor du bollede mig før. Jeg bollede faktisk der, men. Batter! Nej! Nej, fik ham! Fuck, det er godt, Erik. Erik, jeg har noget, her. Tag den der på. Den der bag dig. Sådan der, jeg har lige givet den. Jeg fik en bue. Fik du en bue? Ja. Her. Så kan du få det her stensværd. Har du nogle pile? Jamen, du har et guldsværd lige nu. Altså, jeg tror faktisk, stensværd er lidt smule. Jeg er ikke sikker. Nå, bare kom. Der kommer 3. Løb. Bare løb.
Okay. Hvis du har lidt noget tilbage. For helvede, Erik, de kommer herover. Løb. I gider ikke at dø så tidligt. Og bare løb bare op i bjergene for helvede. Jeg fandt TNT. Vi kan ikke bruge det til en fucking skid. Der. Du tror ikke i kisten, ikke? Bare følg efter mig. Kan du se mig? Ja. Godt. Der er den der kiste, der er taget. Der er en kiste heroppe. Jeg tror, at tager du den der kiste deroppe? Ja. Der lå ikke andet end noget spind. Jeg kan også lave en bue til dig nu egentlig. Ej, lige meget. Nej. Jeg er en pige. Ja, hvor er du? Sebastian, har du brug for noget mad? Jeg har mad. Ellers tak. Jeg kan bruge noget mad. Jeg har sådan en brasekartoffel. Nej, det er ikke det, det hedder. Jo, det hedder det på dansk, tror jeg vist. Jeg kan ikke huske det. Kan vi det? Bakkartoffel, det var det, det hedder. For, Johnny! Eller, prøv at se, hvis vi sætter den her, ikke? Der kommer en. Der kommer to. Sådan der, løb. Fuck, her kommer han. Ja, han prøver mig. Når diamantsværd! Fuck. Nå, det var vist det for denne gang. Det tror jeg ikke lige, at vi optager mere. Ses.